Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video i dag. Hvad? Hej, hvem er du? Jeg er din ven. Nå, så kom ind, mand. Tak. Nå. Nå. Hvorfor kom du? Jeg kom bare for hyggens skyld. Men jeg vil bare lige spørge, om du vil være med i en video. Det vil jeg gerne. Så, jeg har jo sagt introen, men ja, det her, det er min gode ven Sander fra klassen. Tak. Og jeg har også en mega mange andre venner. Selvfølgelig har vi det. Måske til min fødselsdag. Det kan vi måske også filme. Men det vi egentlig skal i dag, det er faktisk og blindsmage. Bindsmag. Jeg er ikke helt sikker på, at, om du det skal have bind. Okay, det man skal, det er, at man skal have bind for øjnene, og så skal man sætte noget på en ske, og så skal man putte det ind i munden, og så smage. Det kan enten være noget godt, eller noget klart. Så det er bare det, vi skal ind. Ja. Så går vi ind i køkkenet, så kører vi. Hej! Ja. Vi ses inde i køkkenet. Nu er vi ude i køkkenet, og Sander, han kan ikke se en skid. Nej, der. Bare vink. Godt. Jeg har nogle eksempler her. Det er for eksempel, det kan være lime, eller remoulade, eller sådan noget stærkt ketchup. Jeg skal lige sige noget. Jeg er rigtig kredsen. Jeg kan ikke få draget sønum, remoulade, ketchup og alt det der. Nej, så det kommer til at være ret spændende. Jeg havde sæt. Dums. Godt, det kommer en ske op til munden, det der. Ja, er den her? Den er. Op munden. Lime? Ja, hvad for noget lime? Er det limesaft? Ja. Ja, det er limesaft. Okay, nu skal jeg også lige... Det smager ikke godt, og det er også surt. Godt. Men så slemt var det heller ikke. Ej, kan jeg lige binde. Vi kommer igen, når vi har fået bundet. Skal han have noget på? Jeg ved lige, hvad det skal være. Nej, jeg tror, det... Det er så meget remoulade. Jeg hader remoulade. Jo, på fiskefilet så smager det ret godt, men ikke sådan noget. Åbn munden. Nu gør vi lige den mod ren. Nu er jeg tilbage. Og jeg skal lige hente noget ind i køler. Jeg tror allerede, det er sendt op. Nej, det er ikke sendet. Nå. Det siger jeg bare lige. Jeg prøver på at se, om jeg kan, ikke? Og det bliver meget let, fordi det er... Er det noget, der er stærkt? Det finder du ud af. Nu sæt lidt glas mælk. Det er ikke glas mælk. Glas mælk! Mælk. Hvordan kan du lige gøre det? Johan. Johan. Ja. Du var ikke kigget. Ikke noget. Kiggede du? Nej. Nu sætter jeg lige. Vi måtte den der helt bøtte, for jeg gætter på, at jeg kommer til at tømme den. Der er ikke noget endnu. Hvor er den? Det kommer glasset kommer mig om lidt, okay? Men jeg er næsten 100 på det nu. Så det er mælken er til venstre for dig. Det er mælken. Godt. Åbn munden. Kan du ikke smage det? Jo. Hvad er det, brænder det? Lidt. Og lidt mere. Brænder det ikke? Jo, jeg skal give mig det der. Hvad? Det begynder at fange mig at brænde nu. Okay, hvad er det? Hvad er det? Er det ikke chili sauce? Jo, det er chili sauce! Du må gerne tage det i den her. Jeg kan ikke nok. Og
tage noget af det der lort. For helvede, hva? Brænder det? Lidt virker meget. Det er mit glas mælk, men nu vil jeg have det. Og nej! Var det min straf, eller hvad fanden? Ja, det kan det godt være. Hvad er det nu? Men jeg tror ikke, det er særlig stærkt, så jeg ved det ikke, men jeg giver ham et lille glas mælk alligevel. Og hvor er søren af de glas henne? Der var det. De er i midten. Hvor er mit glas? Du har ikke fået det. Pis, jeg væltede lige det. Vi ser velkommen. Hvor er der mælk? Der er der et glas, men det er dit. Hvor er der et glas? Der. Okay. Jeg tjekker lige, om det er... Det er mælk, ja. Det er mælk. Det er mælk. Ah. Har du lukket køleskabet? Ja. Godt. Hvor er mit glas? Er du klar eller hvad? Nej, jeg kan ikke få noget ud. Du skal banke den. Du skal lukke den og banke den. Jeg kan ikke få noget ud af sennep. Prøv at gøre. Nu skal jeg sige, at det er sennep. Er det sennep? Det vil jeg håbe på, du synes. Jeg skal ikke få noget pis ud af den her. Prøv lige at banke den ud i bordet. Ja. Har vi det, Sander? Ja. Jo, er det? Nej! Du må ikke kigge. Jeg kigger eller hvad? Kan ikke se. Skal jeg åbne munden? Åbne munden. Helt op. Ej. Det smager faktisk godt. Pis, det er chili mayo. Er det chili mayo? Ja. Det smager. Ved du hvad det smager af? Ja. Det smager af flødekartofler. Ja, ja. Jeg føler mig som en idiot nu. Det er du fandme også. For satan. Nå, vi kommer lige tilbage. Okay, vi er tilbage nu, og jeg fik det her før, og det smagte. Det er mit glas. Det er dit glas. Der var det. Okay, jeg siger, jeg finder lige noget. Jeg skal lige se, om du har fået noget nyt i. Der er mælk. Han er mælk. Ja, jeg skal pisse, Johan. Nej. Sander, vi tager lige den her runde, ikke? Hvor er det mælk? Hvor er det mælk? Der var noget mælk. Jeg tror, det kommer til at blive en lille bitte smule stærkt. Det er sikkert sennep. Åh, jeg skal... Så! Åh, jeg skal... Jeg kan høre, hvor meget det regner. Jeg skal tisse! Sander, åbne munden. Jeg kan lukke det. Åbne. Er det godt? Er det marmelade? Nej, det er sådan noget... Det her. Smager det godt? Det smager meget godt. Hva? Men pis! Det smager... Nu skal jeg sige! Åh, Johan. Se. Okay. Åh, jeg føler mig sådan en idiot nu. Ja, den er slukket. Den er se, ikke slukket. Jeg spildte noget mælk, der skulle drikke det. Nå, vi skal vist også slukke. Vi slukker lige ind, så vi sender og fejrer med pis. Ja, heller også det. Så. Godt. Så. Hvor bruger jeg? Hvor er min drikkelse? Der. Du kan godt nok, du ikke har taget noget. Nej, jeg tror ikke, jeg ved, hvad du har taget. Jeg tror, det er den der stærke ketchup. Er du klar? Nej. Kan du ikke få noget helt ned i? Jeg tror... Nej, du ved jo, hvad det er. Jeg ombeslutter mig, Johan. Nej. Jeg kan ikke åbne. Det kan du ikke åbne. Jeg ved, hvad du har. Det er den der mayonnaise eller noget.
Det er så meget, den der mayo. Jeg kan ikke åbne den. Der er nej, jeg prøver lige noget. Nej. Nå, det var for okay, jeg kan åbne den. Det er en voksen lås. Åh. Pis. Der var den. Okay. Ej. Så. Har jeg min mælk fyldt hertil? Nej. Hvad med her? Mere op. Johan, jeg fik det der, jeg skulle give dig ud over det der. Ud over mig selv. Jeg kigger ikke. Jeg fik det der, jeg skulle give dig ud over mig selv. Kæft, du er dum. Nå, har du tændt den video? Ja, jeg har åbent munden. Det var god. Pis, det var en blanding. Det var blanding, det er stærkere det der. Det var det, jeg ikke kunne få op at se. Man må ikke blande, sagde jeg. Jeg håber bare lige, du var sygt okay. Det smagte faktisk ret godt. Nu var jeg sød mod dig. Nej, du var overhovedet ikke sød mod mig. Du tog de to dårligste. Okay, nu slukker vi lige, og så finder vi det. Til den næste ting. Vi er nu i gang her, og det er mit glas. Ja. Jeg gætter på en tager det værste, så som smør. Eller... glasserne. Eller, han tager sikkert smør, eller hvad? Hvad var det andet, jo? Det var lige på steg. Den her. Puh, jeg havde den lidt. Nu er jeg faktisk lidt ond og lidt sød mod. Åbn munden! Det lugter af smør. Åbn. Og det. Sandra, jeg sagde, at du bare skulle tage det. Hvad er det? Det smager godt. Det er sådan en mango. Isfø, eller hvad? Det er sådan en mango. Se, hvad for et svineri vi har lavet. Hvad smagte det? Det ved jeg ikke. Det smagte i hvert fald. Nej! Nej, Sandra. Okay, Sandra. Sandra, han fik... Stop, Sandra. Sandra, han fik i hvert fald en god ring fra mig. Jeg har lige tørt af med den her, så herpå med dig. Ej, for helvede. Nu kommer vi til min tur. Jeg ved, hvad jeg skal have. Jeg håber, du ikke tager en ordning. Nu har jeg været sød mod dig, Sandra. Nu har jeg været mega sød mod dig. Hvor er du henne? Sandra! Johan, kom. Jeg kan ikke se noget. Sandor. Du går ikke ind i noget, det lover jeg. Ah. Der er helt frit, Johan. Og der, hvor der bor. Du skal herind i billedet. Kom så. Den her. Ah, har du noget? Ja, åbn munden. Op! Det er faktisk lækkert. Du har smør. Jeg kan godt lide smør. Nu får jeg den til næsten alle retter. Det gør jeg sgu også. Sådan, hvad fanden laver du? Jeg tændte den lidt. Jeg tænkte nok, du havde en fornemmelse i smør. Så, nu får du benen for øjnene. Sådan. Nej, det er vådt. Ja, ja. Har vi overhovedet slukket den? Nej. Vi kører bare videre. Godt. Det. Jeg skal lige ind og hente noget i køkkenet. Det måtte vi jo ikke. Godt, nu er jeg. Jeg ender med at skubbe dig. Jeg har en fornemmelse på, at du bare var sygt under at sætte denne på. Ej. Er det det der vand fra det der mayonnaise noget? Hallo? Jeg har overhovedet ikke taget remoulade. Søs. Jamen, jeg har det jo ikke så.
åbne munden. Så jeg skal lige bruge min græsmælk. Og mit. Det her. Ja, er du klar? Nej. Til remoulade. Er det, det må vi ikke bruge, fordi vi har brugt det før. Nej, det er ikke remoulade. Er det stærkt? Det ved du ikke. Kom. Åbn munden. Nej, hold den foran. Når du holder den foran, så åbn munden. Jeg holder den foran. Det er sennep. Ja! Jeg vidste! Er det ikke stærkt? Nej, jeg fik den næsten ikke noget. Fordi jeg ikke fik noget, så synes jeg godt nok lige, at jeg kan godt lide. Nej. For videoen. Jeg går lige over ham næsten. Okay. Vi slukker lige ind, så sender han for at finde ud af det.